Jeg rækker nu. Se! Kig. Jeg fik... Okay. Hvor langt er Muse, Mark, er slaget? Idiot, det kommer. Kan jeg ikke se ham. Okay, jeg skal lige over og række ham der. Er mod bedre end Muse? Ja. Kan man også mute, når man er mod? Se det. Ja, han... Kan det ikke bare være gear, der... Jeg ved ikke helt, om det er nok bevis. Men... Jeg ser i hvert fald, at han hacker. Og han har dørbrokket mig flere gange. Og det har du også virket. Ja, men den døde så lidt, den der væk. Gå væk! Har han også... Nej. Sidst. Vi skal bare tage ham hvordan, eller slå ham. Hvis vi kan slå ham bagfra. Et slag bagfra. Så slå ham! Kig! Det må være nok bevis. Det er det. Nå. Men I lige sidder og bande ham. Ja, tak.